Velkommen til, der kommer så meget nyt, vi skal ind og tjekke ud i dag. Fall Guys er kommet til Fortnite, og hvis du har den der Fall Guys ban inden for kort tid, kan du få noget rimelig godt loot, og det er altså rimelig sjovt lavet. Ikke nok med det, at minigun kommer tilbage igen, og den kan man virkelig læse andre med. Du kan lige nu få fingrene i mit helt nye merch, keyhanger, nøglering, armbånd, hop ind og find det, og meget ned på gongtj.dk. Er du ny på kanalen, håber du lyst til at abonnere det gratis, og kunne være mega fedt. Der kommer snart en ny sæson i Fortnite, så husk at bruge min kode, altså gongtj, hvis du skal have det nye battle pass. Mange tak til alle, der bruger min kode, og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Så hvis I kigger dernede, så er der altså en Fall Guys bane, der søger i luften. Fordi så skal man så klare den der bane der på under 50 sekunder, så kan man få noget rimelig godt loot. Og det er så fedt lavet med den. Det er altså også ret fedt at se Midas som en Fall Guys figur. Og Fall Guys, der er altså de der bønder der som jeg kan se på min backbling. Og den backbling, jeg har det altså, når man kan få gratis ved at klare sådan nogle challenges i Fall Guys her. Ved at gå op på det her minigames her. Hvis jeg lander her, så bliver jeg altså teleporteret. Så skal jeg acceptere her. Så er jeg altså klar til at være dyst. Og så står vi her. Så skal vi bare klare den. Altså 50 sekunder. Så skal vi igen hoppe på dem her. Ja. Så skal vi op her. Så langt så godt. Har I failet endnu? Og hen bliver den snor rundt. Så de løber og hopper lidt. Sådan der. På næste. Så er der dem her. Ja. Og så en mere. En til. Det var tæt på gal. Og dem her, de kan være sådan... Det er ret svært nogle gange, men... Hvis man timer det sådan, okay, så er det altså ret nemt. Sådan der. Så har vi den her, der drejer rundt. Så skal vi virkelig lige holde øje med den. Please. Jeg tror det godt. Så klarer vi den altså. Der er stadig 7 sekunder tilbage. Så lander vi altså hernede et eller andet sted, tænker jeg. Og så har vi den her guldpengevin ting, der flyver rundt. Fall Guys, tænker længe. Lad os prøve at lande her. Lad os se, hvad får vi. Der var altså et gatekeeper og så en combat. Hvis de får poppet det her healing her, og så skal jeg altså bare hen og fight dem med. Så har vi minis med, medkit med. Kommer en. Der. Og du slidt. Hej. Ikke der i luften. Hold lige op ved. Jeg får det, guys. Så vil jeg se, hvad loot som du har. Hvad fik du derfra? Okay, du fik altså en gatekeeper og så en combat. Vi kan prøve at tage en combat. Og altså skud herovre, det lyder altså ret vildt. Hvis de prøver at tage en kigge engang. Jeg døde dernede. Så er der altså en tilbage nu. Det er minigun. Okay, det er altså det der våben, der er blevet unvoltet. Og se bagfra. Lad være med at skyde mig sådan der. Han laserede fuldstændig der. Jeg synes, at jeg så en herovre et eller andet sted. Eller hvad? Jo, helt derovre. Okay, du er monster langt væk med den. Jeg skal efter dig. Jeg skal have dig. Jeg kan altså godt love dig før. Ja, jeg ser dig. Jeg tager minigun. Skal der lasers? Du havde ingen chance. Vi er så på 3 kills allerede. Det er så en meget god start, vi har fået med det der Fall Guys minigame, vi havde. Jeg synes, det er så fedt lavet, og det er meget fedt, at det kan lade sig gøre. Jeg tænker lige bare, at vi skal ud, og jeg fighter nogle flere. Der er en der. Du er så også færdig. Det var endnu en kill. Så minigun, den kan man læse sådan rimelig meget med. Så tager vi din miniskud, fordi det var ved at løbe tør for. Og forhen har vi medaljer henne. Men der har vi helt hernede. Så skal vi så bare derned til. Jeg kan også skud herover. Så der tror jeg nok lige, vi skal hen først og kigge. Lad os se. Hvor fighter I? Vi går i der. Så her. Okay, nice. Og så er der en der. Og en til der. Altså, hvad sker der lige for alle de her spillere? Der er 7 kills. Det kan godt være nogle af dem der. Eller mange af dem. Det var AI's med den. Altså, det er kills. Tak, ja. Så tager vi cola med. Jeg tror, at vi tager medkit med. Så vi dropper vores minis. Men lad os komme afsted og få fat i alle medaljerne. Vi kunne måske også gøre noget andet. Det tror jeg så lige, vi gør. Så hvis vi går tilbage hertil, så er der altså en NPC, der går rundt. Der går rundt sådan her om bagved. Og går dernede. Og hvis vi så hyrer dig, så kan han altså heal os. Så sådan der, så kaster han splashes, når han ser, vi mangler liv og sådan noget. Så er det bare ind i bilen igen. Så vil lige lægge på grenade launcher. Og så er vi bare klar til at fighte. De kører ind forbi Reckless. Hvis der skulle være nogen, det virker det ikke til. Måske er der nogen med den. Vi skal tage ned til alle medaljerne. Og hvis vi møder nogen på vejen, så skal vi altså bare fight dem. Det er ret fedt, hvis vi kunne få 20 kills for de. Så 7 kills allerede. Og der er stadig 49 tilbage i alt. Altså en rimelig solid start. Okay, lad os åbne mappet og se. Okay, der er 2 medaljer blevet taget der. Så er der en, der har en medalje. Og skruetrinden. Nice. Så har vi altså 8 kills. Lad os se, hvad får vi her. Der var Nitro Fist. Han løber der. Du er så meget færdig. Yep. Der skulle bare lige 2 skud til. Og han er medaljen så. Så til at gå lidt længere frem. Køre rundt i bossbilen. Så tror jeg ikke, vi kan gøre så meget. Så tænker bare, vi fejler den person, der har en medalje til at starte med. Fordi vi har ikke nogen EMP'er. Hvis vi havde det, så kunne det have været en sindssygt nem fejl. Der. Du er så meget færdig nu.
Peter, det var det nemmeste kill nærmest. Altså, jeg skulle bare lige skyde et par gange med grenade launcheren. Og nu har vi din Mythic Combat. Hvorfor havde du ikke Nitro Fist med? Altså, du har lige været derude, hvor du... Jeg kunne få med 5 charges med den. Den har du ikke engang taget med. Okay, mærkeligt med den. Prøv at køre hen til tårnet herovre, så vi kan se de næste zoner. Og lige nu, der er vi en NPC. Ham der vi hyrede, han er altså gået ind og... Jeg styrer den her kanon nu. Så nu sidder vi to herinde. De kan altså godt skyde med den. Var på et tidspunkt, der kunne de altså ikke skyde med den med den. Det kan de altså godt nu. Bunkeren, den åbner også dernede. Så kan vi jo gå ned bagefter. Men først skal de altså lige have lasers. Jeg tænker, jeg kommer til at gå... Ja, rimelig nemt. Og slem med jer. Yes, en til. Perfekt. Tog lige en lille smule med chill, så... Får så lige poppet noget flowberry. Hvis du lige skulle komme ind og fejle, så må vi kortet. Ind med det. Så tager vi cola med igen. Så skal vi bare ned til bunkeren og kigge, så vi kan finde noget. Ja, bedre. Okay, please, det er minigun. Kan vi få det? Nope. Få væk. Og her er de altså heller ikke. Så der er 2 chests tilbage. Nope. Der kommer også en nu. Der skal bare fejl. Eller hvad? Er det de der bosser, der kører rundt? Ja, det er det. Men de må godt få lov til at køre rundt. Hold op, den person, der har 2 medaljer, altså helt op nu. Det er altså en, der bare er taget monster langt væk. Prøv at skrive ned i kommentarfeltet, hvad du synes om opdateringen her. Jeg synes, den er mega fed. De stopper en kavkat til. Jeg synes, der er ret toppe personer. Det er svært at finde nogen lige nu. Men ellers så kan vi da køre op til medaljen herovre. Og så bare prøve at fejle, se hvad der sker. Op på det bedste. Kører sikkert stadig rundt i den der. Jeg bossbil med den. Ja, vi kan da prøve. Jeg skudder over. Se ud til bossbilen bare køre. Jeg videre. Der står der spiller der. Hvad laver du? Kan du lige køre over? Det tror jeg ikke, du vil med den. Det vil jeg gerne. Så! Yeet! Men hvorfor gør jeg ikke skade? Ja, vi skal gøre det. Går altså ikke. Så! Går I sådan der? Det er bedre. Så er bossbilen går rundt hernede et eller andet sted. Kommer der nu. Skal vi fejle, eller hvad? Ved du det? Ikke sikkert. Okay, men NPC går bare mok med de der anates der. Der er altså en, der ikke gider fejl. Dyk der bare med det samme. Så kan vi op til Elude Island. Ja, skal vi sætte op? Jeg ved det ikke helt, fordi... Så tænker vi, fik 10 kills mere. Så får vi 20 kills i alt. Vi har virkelig også travlt, så vi har nok ikke tid til Elude Island. Hvis vi skal jeg satse på at få det. Lad os bare køre rundt og... Lad os se, om vi kan nakke nogen. Nå, en der. Nice. Det var endnu et kill. Der er skud. Så skal vi bare afsted. Når der er skud, det vil sige, at der er 2 personers fighter. Så hvis vi hurtigt nok, skal vi få begge 2. Kom så. Ring der. Yes. Wow. Dernede. Nice. Og så er der en. Hvorhenne? Der. Okay, vildt nok. Har vi altså 14 kills. Jo, der var også ramt den en lille smule der. Så de tager minis. Får poppet dem. Så tager vi big shieldet. Så nu mangler vi så kun 6 kills, og der er stadig 12 tilbage i alt. Så jeg tror bare, vi kan få en 20 bomb. Så cola med igen. Og der er spads i min NPC med den. Det er lidt for sent fyre. Vi er ind i bilen. Lad os se, om vi kan finde nogle andre fighter. Skud. Så bliver der bare boostet med det samme. Altså hernede et eller andet sted. Og hvorhen er det så? Skulle mange være rimelig tæt på nu. Måske er det ovenover her. Lad os lige prøve at gå ud, og så jeg fisker op. Er der nogen? Der er bare en der. Men det ser altså ret tomt ud nu. Jo. Hvor skud herovre, hvor vi lige har fightet. Kan du have minigun? Jeg kan kramme. Jo, der kan jeg. Ej, den på C2 kælet. What? Altså, den medaljen der er der foran os. Så skal du bare lasers. Så. Ej, du er så snit. Du skal altså ikke få lov til at overleve, fordi den her bilen har altså et liv tilbage. Så. Det er bare laser nu. Yep, og du crackede det hele. Det er så, så perfekt, som det kan være. Så skal vi bare efter dig. Og med minigunnen. Og så cracket. Nice. Så har vi altså... Jeg tog medaljer mere nu, fordi snup dem. Perfekt. Og den der, den tror jeg, det er godt, vi kan tage med. Så skal vi altså bare rundt og finde de sidste. Nej, der er kun 6 tilbage nu. Så det vil sige, at vi skal have de sidste 5 personer for at få 20 kills. Så der er ikke en af dem, der tilbage, der må. Jeg dø til en anden person. Der er en der. Cracket. Nice, der var en. Og hvor er de andre henne? Altså, så intens det her. Føler de sidste, de døde altså ja, vildt hurtigt. Det her piratsted her, det er altså også væk igen. Lad os prøve at tage videre den her vej her, fordi det kan være nogen, de er meget langt væk. Altså, ikke rigtig til at vide. Åh, yeet. Så en gang. Yeet. Er der nogen heroppe? Der er faktisk en. Yeet. Boom, bowl. Fem. Okay, nice. Du havde en lille minigun. Den vil jeg meget gerne have. Vi kan stadig nå det, altså. 3 andre tilbage. De må bare ikke løse stormen. Det er så ærgerligt. Prøv at tænke mig spinde. NPC, der ikke har taget det ene kæld. Så havde vi haft anden kæld nu. Jeg kan ikke lige se nogen, så... Jeg håber altså, de sidste de her over i... Jeg så et sted. Hvor er der? Det var godt, jeg nåede at... Jeg skyder dig, fordi du skulle da bare ned og dø til fall damage. Det var da... Ja, din plan. Så vi kronen. Der er 2 tilbage. Og de må altså slet ikke fejle hinanden. Kom så. Det er den mest intense slutning længe. For at få 20 kills. Der er jo en skattekist. Lad os lige få gravet den op. Det får du ikke at bruge. Og tak for spørgsmålet.
Det var der ikke rigtigt. Nu skal jeg finde de sidste to. Det er så vigtigt, så ind i bilen. Så bare skynd os at køre her til måske. Der var en, der blev til stormen. Øv, det vil sige, at vi kun kan få 19 kilo snu. Den er så her om bagved. Du skal så meget have den her minigun her. Åh, ja. Sådan kan man altså ja, også vinde. Du fik altså 19 kills, men til sammen der fik vi 20 kills, fordi en besen troede det ene. Så husk at like videoen, hvis du kunne lide den. Og lad os bare sige tusind tak, fordi du så med. Vi ses i næste video.